It's a great pleasure and privilege to be able to compete for the title of European Capital of Voluntarism in 2018. Søndag den 21. januar var der usædvanligt mange mennesker i Ridehuset i Aarhus, da byen som europæisk frivillighedshovedstad 2018 åbnede op for et år med frivillighed som hovedtema. Mere end 100 foreninger havde en stand, hvorfra de fortalte de tusindvis af gæster om deres arbejde. Og som vi nu skal se, er der foreninger for enhver smag. Lige fra det afslappende, som Ivers herreværelse, til det mere officielle Danmarks Naturfredningsforening, og rundt omkring bliver der budt på mad i forskellige afskygninger. Det er jo europæisk frivilligheds hovedstad i 2018. Hvad er det største problem, som du ser det for frivilligheden? Det største problem og det største hurdle, som vi siger, det er, at vi skal dokumentere enormt meget. Vi skal bruge rigtig meget tid på vores computer, på alle de der administratorer, der sidder, som jeg bare siger, alle de ansatte, der får en pæn løn, djøfferne og alle de andre, de sidder foran computeren, men de skulle prøve at komme om bagved og komme ud sammen med os frivillige. Nu har vi også på kurser, både som frivillige i Friluftsrådet og også i Naturfredningsforeningen. Naturfredningsforeningen gør det fantastisk godt. Vi bliver oplært, går på akademiet, og vi bliver nøset i alle ender og kanter. Men det er ikke alle frivillige organisationer, der er lige gode til det. Og der kan vi lære noget af Naturfredningsforeningen. Vi er på kurser lige så tit, vi gerne vil, og bliver virkelig dygtige og bedre, men bliver også holdt fat i og bliver, altså hvad skal man sige, værdsat. Hvad forventer du, der kommer til at ske sådan hen over året? I Aarhus? Jeg forventer, at det bliver mere og mere, at vi bliver jaget ud og lave en hel masse, fordi vi skal hele tiden høre på, hvor få penge der er i det her land. Den køber jeg ikke. Vi har aldrig været så snotrige, og vi har aldrig været så egoistiske. Altså, det er jo faktisk. Vi er ikke ret gode til at gøre noget for hinanden. Vi hjælper børn på børnehjem. Ej, hvor fedt. Ja, med at komme ud i frivillige mentorfamilier. Ja, ej, hvor fedt. Så det søger vi rigtig meget her i Aarhus. Vi går i gang med et 3-årigt projekt sammen med Aarhus Kommune. Okay. Så det er super spændende, så det glæder vi os til. Det er sgu da spændende. Og så er det jo rart, at man også kan vise børn. Er det udsatte børn? Eller er det... Ja, det er det. Det er udsatte børn. Altså det er børn, som bor på børnene. På det, eller? Ja, det er vi. Så nu er det så et 3-årigt projekt, der gik i gang her fra januar. Ja. Og så, så søger vi jo frivillige mentorfamilier i Aarhus Kommune, som har lyst til at være sammen i arbejde med at hjælpe de her børn. Det er meget, meget lidt, der skal til, før man kan gøre en forskel. Det er nogle timer om ugen, hvor man sådan set skal vise sit hjem frem og sin familie frem, den måde, man lever på. Så barnet skal inviteres ind i ens private hjem, og skal de sådan set bare gøre de helt normale ting, som man ellers ville gøre. Tømme opvaskemaskinen, lave mad, lave lektier, skændes. Fordi kommunikation er faktisk en rigtig vigtig del af det. Fordi det, at man viser, hvordan det er, at man kommunikerer sammen, det er også noget, børnene har behov for at ligesom at komme sig bedre til, når de skal ud, og de bliver 18 år, og de selv skal ud og leve et liv. Ja. Altså, det handler jo om, at hvis vi sammen støtter de her børn, og der er så mange frivillige kræfter derude, og hvis vi sammen gør en indsats, så er det faktisk ikke ret meget, der skal til for at løfte det enkelte barn, men faktisk også løfte samfundet. Fordi økonomisk giver det jo også en kæmpe gevinst, at vi hjælper de her børn. Så, og lige vores projekt, der handler det om, at det er hele familien, der favner barnet. Så man skal ikke ud og lave noget specielt. Du skal ikke en tur i skoven, eller i Tivoli, eller ud og se cirkus. Nej, det er slet ikke det, det handler om. Det handler om de der helt nære, basale ting, simpelthen bare det at være sammen. Og vise børnene, hvordan er det, man er en familie. Fordi det er jo ikke det, de har haft tidligere. Og så bliver de institutionsbørn. Så vi skal simpelthen løfte de kompetencer og de sociale ressourcer og den der relationsdannelse. Fordi de har rigtig svært ved det der med at danne relationer, vedligeholde og fastholde relationer. Og det er noget af det, en mentorfamilie de kan gøre for et barn. Så det håber jeg rigtig meget, at Aarhus Kommune vil bakke op om. Holder I til her i Aarhus? Hvad siger du? Holder du til her i Aarhus? Ja. Yeah. Vi har en madklub op, og vi har 2 madklubber. Hvorhen? I Gellerup. Okay. Ja. Det er en fantastisk god idé. Ja, det er en falafel madklub og en almindelig palæstinensisk madklub. Med kød og kylling og alt muligt mad. Hvor mange mennesker kommer der så? Ja, der er forskellige. Vi holder en gang om måneden, så det er forskellige. Mellem 12 og 50. Ja.
Ej, hvor spændende. Ja, så er der forskel fra en gang til. Hvor lang tid har I eksisteret? Altså, den Palæstina Madklub, det eksisterer fra 1988. Ja, og Falafel Madklub, den eksisterer fra december sidste år. Ja. Hvad siger du? Come in, my friend, you didn't have to walk alone. Together we can find a way. Come in, my friend, you didn't have to walk alone. Together we will make our own way. You just stand there. Tell me what you see. Hvad mener du, en frivillig kan, som en ansat ikke vil kunne? Jeg tror, at de ansatte har meget travlt med det job, de har. Hvis vi ser på hospitalet, så skal de behandle patienter. Hvor må de frivillige kan tage alt det, der ligger udenfor. Være et menneskeligt ansigt overfor de patienter, som kommer ind. Og i vores tilfælde er det at følge dem hen til det sted, hvor de nu skal. Så det, hvis vi ikke var der, så blev det ikke gjort. Det kan personalet ikke tage sig af som sådan. Ja, fordi det, som I specifikt står her med, det er guider på det nye hospital ude i Skyby. Det er guider på AUH Skyby Hospital, som er ved at blive fyldt op efterhånden og fylder mere og mere. Der flytter flere og flere ud inden for Aarhus. Hvad forventer I af et eller andet specielt af at møde op i dag? Ja, altså som jeg sagde før, så flytter der flere og flere afdelinger fra Aarhus ud til Skyby, og vi har brug for, at der er mange, mange flere frivillige, der melder sig til det her. Så derfor er vi med på sådan noget som det her, og profilere det lidt bedre. Ja. Hvem er typisk frivillige? Præcis inden for det her, der er det folk, der har forladt arbejdsmarkedet. Vi er derude fra klokken 8 om morgenen til klokken 2 om eftermiddagen. Og det er jo langt de færreste med fast arbejde, der kan det. Så derfor så er det folk, der går på pension eller efterløn, og den slags, der er frivillige hos os. Hvad driver folk til at blive entusiastiske inden for sådan noget? Ja, det er jo faktisk godt spurgt, men jeg tager, lige inden for Røde Kors, så er det faktisk medmenneskeligheden, der driver det, ikke også? Det er, kan vi hjælpe nogle mennesker et eller andet sted, så gør vi det. For mange hænger det også sammen med, at de har forladt arbejdsmarkedet, og så vågner de lige pludselig op en morgen, og så skal de ikke på arbejde, og så skal der ske noget. Et eller andet skal der ske, og det, så kan man ofre nogle timer på noget frivilligt arbejde. Hvordan med ansvarlighed over for det, man laver, når man er frivillig? Det er jo nemmere at bare med, altså, jeg kommer ikke i dag, eller jeg gider ikke, eller end hvis det er et fast arbejde, man har en kontrakt på. Ja, det er rigtigt nok, men der breder sig sådan en form for arbejdsmarkedsmoral blandt de frivillige. Og lige pludselig så gør man ikke sådan noget. Så giver man besked, når man ikke, hvis man ikke kan komme, eller hvis man prioriterer om, eller hvis man finder på noget andet at lave, så giver man besked. Men det er frivilligt, og det er en frivillig tjeneste, vi leverer. Hvis der ikke er nogen en dag, jamen så er der ikke nogen. Sådan er det bare. Hvordan har man kontrakter med folk, der arbejder? Sådan har de tavshedspligt som andre, der arbejder på hospital, og hvordan administrerer man det? Vi skriver en form for kontrakt, hvor der indgår også, hvor der også indgår, at man har tavshedspligt. Alt hvad man hører og ser på hospitalet, det har man tavshedspligt på. Og ja, det er fyringsgrund, var jeg lige ved at sige, hvis man ikke overholder det. Men ikke andet. Man bliver ikke sådan. Nej. En ansat vil jo blive anklaget, og jeg ved ikke hvad. Det tror jeg ikke i det her tilfælde. Det gør det ikke. Og hvordan, nu fik jeg lige at vide, at folk vil jo vandre
hvileløst rundt på det hospital, hvis det ikke var for jer. Ja. Er det ikke sådan, at hvis nu I ikke var der, så ville de pinedød være nødt til at ansætte nogle folk? Og så har man ligesom på en smart måde sparet nogle penge der, ved at der er nogen, der er entusiaster. Det er jo en evig diskussion, den der. Den diskuteres jo også alle mulige, i alle mulige sammenhæng, hvor man samtidig med, at man måske har en sparerunde, laver noget frivilligt, ikke også? Og det kan jeg sagtens forstå, at personale, fast personale har meget, meget svært ved at acceptere. Men jeg tror bare, at det er den ansvarlighed, som vi også snakkede om før, at det er den, der gør, at folk de melder sig som frivillige og gerne vil give noget tilbage til samfundet. At det, de har været med til at opbygge, og få det til at fungere efter. Og det foregår efter min bedste mening bedst ved en frivillig ordning. Der er selvfølgelig altid nogle grænser på, om der er nogen, der udnytter systemerne eller ej. Og det vil det ske, og ja, det må man bare tage fat i, når det er der. Ja. Men jeg tror, at frivilligheden, den er værdifuld for vores samfund. Forfølgelig. Slagens frem på den blommende gjerne vågende klukker mot strand og vassarne vakker og nyslaget hø det dufter imod mig ibland der sitter jeg ud i hver sol på en mæng og titter på tænder og mås som størter mod fjerden i glitter og streng og jeg efterfølgen i nås. Goddag, Jacob. Goddag. Europæisk frivilligheds hovedstad 2018. Det ligger ikke let på tungen. Hvad går det ud på? Jamen, det er jo i virkeligheden jo ikke så kompliceret, fordi det handler jo dybest set om at sige tak til alle de tusindvis af frivillige, der hver eneste dag gør livet værd at leve, og skaber sammenhæng og mening og fællesskaber for en hel masse aarhusianer og midtjyder og ja, danskere i det hele taget. Og så er det jo også en mulighed for at hente noget inspiration udefra, se hvordan man gør i andre lande, og få taget nogle af de diskussioner, også om de lidt svære ting i forhold til, hvor grænserne går, og hvordan vi får både de fagprofessionelle og de frivillige til at løse opgaven i fællesskab. Du talte om i din tale, der er 41%, der laver et eller andet frivilligt hen over et år, og så sagde du, der er 59, der ikke gør. Det går vel også ud på at få nogle flere frivillige? Ja, det gør det også. Det gør det også. Hej, godt at se dig. Ja, det gør det også. Det handler om at forhåbentlig at kunne inspirere endnu flere til at få lyst til at udtrykke frivilligt arbejde. Vi ved fra undersøgelser, at en af grundene til, at folk ikke kommer ud og laver et stykke frivilligt arbejde, er, at de ikke er blevet spurgt. Så året i år handler også om at spørge aarhusianerne og midtjyderne, om de ikke har lyst til at træde ind på banen og være en del af nogle fællesskaber, hvor man er med til at gøre noget for andre. Jeg ved, der er flere, der er på offentlig forsørgelse, kontanthjælp og sådan noget, som meget gerne vil have muligheden for at lave et eller andet frivilligt. Men der er jo en masse regler omkring det. Jamen, det er jo en af de ting, vi skal have sat til diskussion. Både når folk er på kontanthjælp eller på dagpenge, kan man så ikke i virkeligheden godt yde et stykke frivilligt arbejde, selvom man samtidig jo også er jobsøgende. Og kunne man måske bruge det som et afsæt til at komme tættere på det job, man går og leder efter. Men det skal jo ske på en måde, så det ikke fortrænger andre for det almindelige, ordinære arbejdsmarked. Og derfor er det her jo en vigtig diskussion også med de faglige organisationer, med arbejdsgiverne, hvordan man kan gøre det her på en måde, så vi stadigvæk passer på vores danske model, men også giver nogen en chance for både at yde et stykke frivilligt arbejde og måske også komme tættere på et job. 21. januar, året er jo ung. Hvad kan vi forvente hen over året? Ja, men nu starter vi jo med et brag her i dag, hvor ja, hundredvis, jeg tror nærmest tusindvis af oceaner her i Ridehuset er med til at skyde det hele i gang. Kronprinsessen kommer lidt senere og med til at klippe snoren for året. Og så kommer det ellers til at gå slag i slag hen over året med konferencer, med et folkemøde om frivillighed og mange, mange andre forskellige typer af arrangementer, som man kan forhåbentlig blive inspireret af. Hvornår slutter det? Med årets udgang eller i januar?
Ja, det slutter med årets udgang, så vi har et helt år til at få alvor at sætte fokus på det her og vise, hvad det kan. Og jeg synes jo i virkeligheden, vi ville jo være så uendelig meget fattigere, hvis det ikke var for alt det frivillige arbejde, der blev lavet. Vi kunne i virkeligheden slet ikke hænge sammen som samfund, og derfor er der grund til at kigge på det her, se om vi kan sætte endnu bedre rammer for endnu flere engagerede. Tak skal du have. Hvad får jer til at komme herned en søndag? Skulle man ikke sådan læse avis, spise spandauer og sådan noget, i stedet for at stå her strid? Jo, men jeg arbejder ved Region Midtjylland og er selv frivillig, og vi er jo med i projektet, så jeg har valgt at tage familien med hernede og få lidt suppe og se, hvad for nogle andre aktiviteter der er herinde. Kommer familien så frivilligt, eller måtte du sådan sætte foden ned? Nej, jeg sagde, der var suppe, og nu var moren heroppe i forvejen, som vi skulle køre hjem, så de var egentlig friske, og de havde også set noget i normen, kan man også forvile på den måde, så det er fint. Hvad laver I her? Jamen, vi kommer fra Rabbit Kilometer, og vi er kommet her i forbindelse med kulturåbning, eller frivillig åbning, hedder det. Jeg skal ind og spille to numre, ja. Okay, så I hyrer til spil herinde? Nej, vi er del af et kommunalt projekt. Ja. Hvor ligger I hen, og hvad er det, I laver, siger du? Jamen, vi ligger ude på Torvshøjskolen, hvor vi laver rapmusik som et kommunalt tilbud under ungdomsskolen. Okay. Så I tiltrækker unge mennesker, som så får en mikrofon i hånden? Og det må man sige, ja. Og en stor brokser der i stedet for? Ja, det kan man godt sige. Er det sjovere at brokser med en mikrofon i hånden, end det er på Facebook? Det er det åbenbart i hvert fald. For mig er det. Man kan skrive noget, nogle ting, man oplever, som man kan fortælle ud til folk. Folk snakker, som de snakker om din af dat. Alle bror rammer sart, de kroner eller pat. Snakker om vores stil, ja, den er sat. Det er os, der rammer stort uden at betale skat. De der folk, de snakker om at lave penge. Hvor de hen, hvor de hen. Der er stanger, der krasser, de får en videre kane. Og så er det gå igen, så ja. Har I så planer om at gå videre, eller? Ja, vi kæmper for at blive kendte, selvfølgelig. Det kræver lidt arbejde. Så skal I så i X-Factor, eller går I bare direkte mod stjernerne? Vi går direkte op mod stjernerne. Ja, det er den direkte vej. Og hvordan får man fat i jer, hvis man er interesseret i det? Jamen, man kan kontakte os. Vi har en hjemmeside, der hedder rabbitkemi.dk. Og så ellers så ligger vi ude på Torvshøjskolen, og vi er åben hver onsdag og torsdag fra 4 til 20. Og det er gratis for alle unge mellem 15 og 20. Så kan man komme ud, så kan man indspille noget rapmusik, og så kan man få noget vejledning i sine tekster og få lavet nogle beats og prøve den ting af. Jeg skal bare fatte den Danmarks bedste producer her ved siden af Daniel B, så er hun normalt langt. Jeg rammer helt for mig selv, har ikke brug for nogen. Vil du selv skære på en plads telefon? Alle kæmper for at ramme den million. Alle kæmper for at ramme den million. Anders Mathisen som formand for SAND Aarhus Østjylland. Hvad er din erfaring, hvis kontanthjælpsmodtagere for eksempel gerne vil lave et eller andet frivilligt? Vores erfaring er, at det er lidt op til hver enkelt sagsbehandler, om de vil give tilladelse til, at man kan lave det. Så jeg fik lov til at lave det af min sagsbehandler. Og det er faktisk blevet accepteret som en arbejdsprøvning de første 2 år, jeg har haft i SAND. Så jeg er fri for at komme i arbejdsprøvning. Det er jeg jo glad for. Men det er jo ikke alle, der er så heldige. Nej, desværre. Og det synes vi er jo lidt mærkeligt, fordi hvis man er på kontanthjælp og ikke laver noget, så er det jo lidt mærkeligt, at man ikke får lov til at lave noget frivilligt arbejde. Noget, man brænder for, i stedet for at lave ingenting. Så det synes jeg er underligt. Og jeg kan ikke forstå, at der ikke er nogen klare regler på området. Det burde der jo laves. Så alle, der er på kontanthjælp, kan få lov til at lave frivilligt arbejde. Nu skal vi så lige høre, hvor mange liter suppe er I så nået til nu? Vi er i gang med den tredje portion af 125 liter. Så det er et par kubikmeter, du er oppe på efterhånden? Ja, det må det være. Hvordan bliver den modtaget, suppen? Altså, vi har lige fået at vide, at ikke en har ikke syntes, at det var lækker og har rost den. Så det må vi jo så håbe, det er sådan, det er. Er du frivillig roer til daglig, eller jeg er det kun roer, i den her? Jeg roer ikke, nej. Se, der overrasker de jo temmelig mange, for i vores herreværelse opfatter jeg jo som en god cigar og så en whisky serveret eller noget den stil. Det kan man nok få. Hvad er i vores herreværelse mere specifikt? Jamen, det var egentlig min egen privat herreværelse i 33 år.
Så de sidste 4 år har jeg så åbnet op, fordi jeg selv blev en ældre mand. Og så kunne jeg lige så godt glæde andre med at kunne komme derned, og så kunne jeg holde min musik ved lige, og så glæde andre mennesker. Så nu er det blevet en meget stor succes med seniorer, kommer der ned til at starte med, var det sådan lidt de syge mennesker, jeg godt vil have fat i, som kommer sjældent nu. Og de kommer også til at starte med, men nu er det efterhånden helt almindelige seniorer, der kommer. Hvor holder I til henne? Ja, det er nede i skolegade nummer 7 over gården. Det er ved teateret ved bodegaen. Og det er jo meget centralt. Ja, meget. Og det er en meget, meget sjov rum, fordi jeg har gået og samlet ting fra Skagen. Og det er ligesom det er meget nostalgisk dernede. Det er en tidslomme, hvor tiden går i stå, når man kommer derind. Jeg håber du på at få ud af at være med til den her præsentation. Jeg skal ikke have mere ud af, at folk de skal ligesom vide, hvad det er for noget, vi laver. Og de skal være så velkomne. Men jeg vil lige sige, at folk skal ringe og bestille plads, fordi der er næsten udsolgt resten af året. De to gamle lærker, de flyver tæt omkring. Jeg tænker nok, de mærker, jeg gør dem ingenting. Jeg lurer bag en søn, der står jeg ganske nær. Og han kommer på skål, og holder på mit vær. Hvilken funktion har du ved bordet her? Jeg er formand for Modelparken EU, Modelparken Danmark kalder vi den. Ja. Og hvis jeg sådan skal lige kort, så er det jo en forening, hvor vi jo i første omgang kører med modeltog. Men planen er på længere sigt, at vi vil samle flere forskellige former for modelbygning. Altså det kan være lastbiler, både fly, sådan at vi får en samlet park, altså hvor der er en form for samhørighed. Hvis I forstår, hvad jeg mener med det. Ja. Så. En mere nedskaleret ting, som man samler. Ja. Hvor vi prøver at tilstræbe, at vi ligger i området 1-8, op til 1-4, som er, altså, det er jo forholdsvis store tog, så man kan sidde på det og køre på det. Og det gælder også lastbiler, men hvor man med fly jo ikke vil komme op i den størrelsesorden. Okay. Ja. Hvem er typisk kandidat til at blive medlem hos jer? Jo, man kan sige, det er alle. Det er sådan set alle. Vi dækker meget fra børn ned i 5-årsalderen til pensionister. For mit eget vedkommende, jeg er 70, jeg er nogen, der er ældre end mig. Vi har folk, der er tømrer, arbejdsmand Jensen, overlæge på sygehus. Vi er en stor flok, altså forskellige arter. Så det er sådan, alle kan være med. Hvordan bliver man entusiast inden for sådan noget? Jamen altså, det starter jo som regel med, at man har en eller anden form for interesse. Og for vores vedkommende er det jo så tog. Men det kunne jo også godt være fra båd eller fly. Og så kommer man jo med for den mulighed for at begynde at lave noget. Vi har eget værksteder derude, hvor vi kan fabrikere de ting, som vi gerne vil lave. Så man kan egentlig selv bygge det, man vil. Vi har jo blandt andet bygget en kopi af letbanetoget i fællesskab i klubben. Og det at bygge alt sammen derude med de maskinerier, det vi har til rådighed i vores værksteder i forbindelse med modelparken. Det har vi gjort nu i 10.000 år. Skraldecaféen har været her i et par timer. Hvordan er det gået? Jeg synes, det er gået rigtig, rigtig godt. Vi har knoklet og svedt ved elementerne og haft bål og røg ud over det hele og lavet en hel masse varm suppe. Det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Der har været rigtig mange mennesker. Har du nogen idé om, hvor meget I har fået lavet af suppe? Jamen, der er lavet omkring 250-300 liter. Så
Og i de grus der, ja, det er nogle portioner, der er røget igennem. Det er rigtig mange portioner. Her cirka 3 kvarter efter, vi havde åbnet, der var vi løbet tør for kopper første gang, og der fik jeg at vide, at der allerede var delt 600 kopper ud. Så hvor mange vi er oppe på nu, det synes jeg, det er meget, meget svært at sige. Jeg har i hvert fald været ude og lede efter ekstra kopper i flere omgange. Så der er blevet en del mange kopper ud. Hej, du hedder hvad? Jeg hedder Freddy Werner, og er frivillig træner for kolpatienter, lungesyge og så videre ude i Tranbjerg, hvor vi har fået plads på lokalcenteret, og de har et rigtig, rigtig dejligt stort lokale der, hvor vi kan træne både mange af dem, som vi har på holdet, er simpelthen folk, som ikke har så meget luft tilbage. Det er jo en af ulemperne ved kolsygdommen, som jeg selv har. Nogle af dem er helt nede på at have 12-13% af deres luft tilbage, og det er virkelig lidt. De går med ilt for i det hele taget at kunne eksistere. Ja. Og i den forbindelse, hvad kan den frivillige, som en ansat ikke kan? Jeg tror, man kan tillade sig at være lidt mere pågående. Er der nogen, som der kniber med at komme? Men så har vi en kæde, så ringer vi til hinanden. Hvordan går det i dag? Ah, det går ikke så godt. Du kommer alligevel. Om ikke andet, så kommer du til kaffen. Altså, vi forsøger at skabe det netværk, som kan holde de forskellige af vores venner, som det jo bliver efterhånden. Nu har jeg trænet derude i cirka 2,5 år. Og der bliver nogle venskaber. Ja. Hvem vil du sige er den typiske frivillige? Det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal svare på, fordi jeg kender jo de forskellige tårholdere, også fra de andre lokalcenter, og det er jo alt muligt imellem himmel og jord, der er det. De aller fleste af dem, det er folk, der er uden for arbejdsmarkedet, simpelthen fordi det er de tidspunkter, vi kan få lov til at træne på. Det vil sige, hvis du går på arbejde, så har du ikke mulighed for at træne på lokalcenterne. Hvad driver dig? Hvordan kan det være, at du gider at være med i sådan en forening her? Det er jo den sædvanlige der. Sitter man derhjemme, og man skal i gang med et eller andet, så kommer man ikke afsted. Har du et eller andet, som du ved, du skal passe, og i mit tilfælde som instruktør, jamen, kommer jeg ikke, så stiller de andre der og triller tommelfingre og kommer ikke i gang med at træne. Så det er altid en anden spor. Og så samtidig så får jeg jo en masse ud af det. Jeg får selv trænet en del. Jeg får snakket med en hel masse mennesker og er blevet rigtig, rigtig gode venner med en masse af dem. Så det giver simpelthen sig selv det der med, at jeg glæder mig til at komme afsted. Jeg træner 2 gange om ugen nu, fordi vi simpelthen har blevet overbooket. Der har været for mange interesserede i at komme på vores første kursus, så vi har oprettet et kursus mere. Så jo, det er simpelthen anspor til at komme afsted. Ja. Hvad er det største problem for jer som forening? Det største problem, det er nok, at vi ikke er store nok. Vi mangler i den grad noget mere opbakning. Folk, de har også den opfattelse desværre, at har man kol eller kold, hvad man kalder det, jamen det er fordi, det er rygerlunger. For mit vedkommende, jeg har aldrig røget. Jeg har fået det alligevel. Så det er en gammel dogme, vi skal have udryddet. Ved du, hvor mange, der lider af kold i Danmark i dag? Ja, der er cirka 600.000. Ja, du bliver overrasket over det tal derfor. Der er, ud af de 600.000 er der cirka de 300.000, som ikke ved det. Og derfor går man hen og være dårlig et stykke tid der og har hoste og synes, man ikke kan få vejret så godt. Gå hen til lægen, få lavet en pusteprøve og finde ud af, hvor mange procent du har tilbage. Mit vedkommende, der ligger jeg omkring de 49%. Det vil sige halvdelen af min luft, den er væk, og det kan godt mærkes. Hvor voksen, som oplever langvarig ensomhed, kan styrke deres netværk. Det sidste sker i projektet,
værket, som også findes her i Aarhus. I værket hos Røde Kors er Helle Vind Poulsen frivillig aktivitet.